Jeg har fået rigtig mange spørgsmål om, hvordan man finder den rigtige tidsparameter til at sætte på det her wait for update parameter, man kan sætte i Consent Mode V2. Først og fremmest så lad os lige forstå, hvad den her wait for update gør. Det tager vi lige et hurtigt minut om, og så viser jeg, hvordan man måler det bagefter. Wait for update er egentlig en funktion, som Google har lavet, fordi de godt ved, at vi alle sammen kommer til at sætte deny, og ikke have nogen samtykker til at starte med. Så det reelt gør, det er, at det fortæller Googles tags, Analytics og Google Ads og Google Ads Remarketing, at det skal vente med at blive fyret af i x antal millisekunder, indtil, der er kommet et consent. Hvis den her tidsparameter den når at løbe ud, så bliver det sendt afsted alligevel. Men så bliver al personlig information fjernet fra requesten, og så får Google egentlig bare at vide, hey, der er sket en konvertering. Men de får ikke noget at vide om, hvem der har konverteret, hvad klik-ID'et er, hvad IP-adressen er, hvad user agent er. Det er simpelthen bare en måde for Google at få 100% af konverteringerne. Så får de måske consent på 60 eller 80% af dem, og det gør, at de 20%, som de ikke har consent på, hvor de bare kan se, at de er sket, jamen dem kan de jo modulere ind. Altså lave sådan en normal fordeling og sige, jamen så kan vi nok sige, at hvis der er 4 konverteringer, der kom fra Google Ads, så er der nok også en af de her anonyme, som gjorde. Så det er egentlig det, som Google bruger den her wait for update til. Det, der er rigtig vigtigt, det er, at hvis vi sætter den for lavt, så bliver alle de requests, der bliver sendt afsted, de bliver anonymiseret. Det vil sige, at Google får ikke nogen klik-ID'er, de får ikke nogen IP-adresser, de kan ikke identificere brugeren. Hvis vi sætter den for langt, for eksempel til 15 sekunder, så kræver det, at brugeren er på den side, hvor eventet sker, for eksempel tak for din købside, i 15 sekunder, før der bliver sendt det her anonyme ping til Google. Og så kan du faktisk snyde Googles algoritme for et eller andet sted mellem 20 og 40% af al din konverteringsdata. Og det er jo ikke så godt. Godt, så jeg håber, du forstår nu. Det er rigtig vigtigt at finde et tidspunkt eller en tidsramme, som ikke er for kort, og en tidsramme, som ikke er for lang. Vi skal finde det der sweet spot lige i midten. Det sweet spot, det afhænger af faktisk din consent management platform, cookie information, cookiebot og alle de andre. Hvorfor? Fordi at det, der sker, når brugeren åbner din side, det er, at der bliver sendt et request til cookie information i det her tilfælde, så svarer cookie information tilbage, og så bliver consent status i Tag Manager opdateret. Super. Så vi skal altså lige vide, hvor lang tid den der kommunikation mellem brugerens browser og cookie information eller vores anden consent management platform, CMP, den tager. Skal vi ikke finde ud af, hvordan vi gør det, så vi ved, hvad for en værdi vi skal sætte i det her felt i vores tag. Det vi gør, det er, at vi åbner lige vores hjemmeside i Incognito, fordi så er der ikke noget prædefineret, så ser vi det her flotte cookie-banner. Godt. Nu skal vi så ind og sige højreklik her, og så siger vi inspect. Nu får vi så det her et developer-værktøj op, som jeg elsker, men det er lidt nørdet. Det skal du ikke være bange for. Så trykker du her på Network-tab, og lige nu kan du se, at der er ikke noget network, der er recordet. Godt. Nu er vi klar. Så vi accepterer lige alle cookies. Og så begynder Elgiganten at fyre en masse forskellige requests afsted ude i det ganske land, og der sker en hel masse. Det her det er jo egentlig bare vores initial consent, og det ved vi ikke, hvor lang tid det tager for brugeren. For det kan jo tage alt fra 10 millisekunder til, at brugeren faktisk læser alle vores cookie-betingelser og bruger flere timer på det. Så det vi gør, det er, at vi vælger lige at gå videre. Nej, jeg vil ikke deltage i den der. Vi går ind på en ny side, så vi laver den page load. Godt. Så trykker vi heroppe i filter, og så skriver vi cookie. Nu kan vi se her, at Elgiganten får min browser til at kommunikere med cookieinformation.com 1, 2, 3, 4, 5, 6 gange. Og nu skal vi finde ud af, hvornår er den sidste kommunikation slut. Vi trykker på den nederste her, og så åbner den op. Det vi kan se her, det er, at den bliver først queued, og det er fordi den er 30 sekunder session. Reloader lige her. Sådan der. Reload. Bum. Sådan der. Og så trykker vi på den nederste her. Nu kan vi se, den er blevet queued, altså den er blevet sat i kø i min browser efter 1,8 sekunder. Så hvis den her den havde været 500 millisekunder,
så var den jo aldrig blevet fyret af, hvis vi havde sat wait for update. Og så kan vi se, at requesten her, den er færdig efter 26 millisekunder. Så den her, den tager lige omkring 2 sekunder, og fra at jeg loader siden, til den har kommunikeret med cookie information, og consent er blevet sat tilbage. Godt. Det her, det gør vi så lige et par gange, fordi vi skal lige være sikre på, hvad der står herovre. Og så skal vi lige huske at rydde den, og så starte den igen. Sådan der. Og skal vi se her. Okay, den blev startet allerede efter 700 millisekunder, 788 millisekunder, fordi jeg sikkert har catchet en hel masse fra Elgigantens hjemmeside på min browser nu. Så går det hurtigere og hurtigere. Men stadig, den er ikke under 500 millisekunder. Det jeg kunne se, det var på den første, der satte den 2 sekunder, på den næste satte den 700. Så skal vi kan kigge på en masse statistikker, vi kan lave en masse test på en masse undersider, men her der vil jeg tage den højeste fællesnævner, så vil jeg sige, godt, det tog 2 sekunder, så vil jeg sætte den til 2,5 sekunder, for så er jeg sikker på, at jeg får mest muligt data. Så går vi tilbage her til vores tag manager, og så sætter vi den her til 2,5 sekunder. Hvorfor skriver jeg 2.500? Jo, det er fordi den her parameter, den er opgivet i millisekunder. Så vi skal altså lige gange 1000, og derfor så bliver det 2.500 millisekunder. Det er det samme som 2,5 sekunder. Det her, det er rigtig vigtigt at sætte den rigtige tidsparameter på. Jeg har haft en webshop, som har sat det til 15 sekunder. Og hvad betyder det egentlig for dem? Det betyder faktisk, at 34% af deres Google Ads-trafik, den forsvandt. Så det er værd at have med det her. Det er værd lige at bruge de 5 minutter på lige at teste, og jeg håber, den her guide hjælper dig. Hvis det her det ikke er til at forstå, eller du synes, det er noget, så skriv til mig. Jeg vil rigtig gerne hjælpe dig, og det tager mig 4 minutter, så har jeg tjekket det, og det skal du ikke betale en rød rej for. Så skriv til mig på LinkedIn, eller skriv til mig på min mail, så hjælper jeg dig med det. Ha' en rigtig god dag.